godt, hvis der er hul igennem, så fra et foto over skift. Og det er 5 ind, der står slut. Så tror jeg, det vil være sidste, der dukker noget op over mod venstre del. Vi kigger ud til venstre nu, så kan I se kampvognen komme frem derude. Vi kan køre frem og afgive skulder, straks der igen og gå til en anden stilling. Og nu er der også gang i artilleribeskydning her på området. UK-infanteri og prægial, værdi, deling, størrelse, jeg bekæmper stift. Og artillerimarkeringen har medført brug for kvalitetsstøtte eller førstehjælpsstøtte, så nu rykker der ikke en helikopter, som vi vil være i vore dage, men en panservandskasson frem, hvor en af borgere først og hjælper, som vil redde den soldat, der skal tilbage i behandling. Det er Grønneberg Kirke. Jeg gør det. Er det det? Jeg holder fast på målet og har indsigt. Hvis du har brug for støtte, siger du fisk ind. Gentag. Er du plads på kræven selv for, at jeg godt støtte dig igen? Modtaget, vent stund. Jeg rykker helt ned i målet med min skib. Modtaget. 1, 2, 1, vi fortsætter helt ned i målet. Ja, 4, 6, skal bare høre på størrelsen 2,5 km, og 1,5 rykker frem mod måleskib. Det er venstre, 1,5 kan I tage. Det der sker nu, er at gå i løs frem mod den høje hoved. Vi giver så kraftigt angreb her mod toppen, og jeg skal bede jer alle sammen om at huske at blive bagved den røde minestrip, til jeg melder klar, at man må rykke frem. Når det hele er overstået, skal I nok få lejlighed til at komme frem og klappe køretøjerne og hilse for soldaterne osv. Men demonstrationen er slet ikke slut endnu. Vi skal have fremrykning nede fra Rønnebæk til at komme helt op i hullet, og det er også det, der foregår over i venstre del. Hvis I kigger ud til venstre, kan I se Leopard-kampvognen får til stillingsskiftet længere mod nord, og den vil så rykke herover imod ned igennem de gennemgang, der er i buskaden ud til venstre. Og nu kan I se, at så køretøjer rykker frem. Der er kæmpe tårn her, og rimmerkæringerne bliver udløst rundt omkring, sådan så sendingen op og støtter fremrykning. Noget af en kraftig artilleribeskytte, der foregår her i området. Det skal nok køre for.
foran, så sidder infanteriet af pyramierne nu for at rykke frem og foretage sidste angreb op i kampstillingen heroppe. Vi er oppe i målet og nedkæmper den venstre del af Jal. Der er stadigvæk den aktivitet over på østsiden af det, og jeg har i hvert fald angreber information. Godt fældshold. I er stilling 1, 1, 2 og 9, kommer stilling og så af. Fint, men klar, når I er inde. Modtaget. Helt oppe i stillingen nu, de er ved at rette det sidste. Vi må hermed konstatere, at fremrykningen er lykkedes gennem nedkæmpe, og det er selvfølgelig gået over en hjemlandsfort foran. Jeg håber, at jeg får et indtryk af, hvad det er, vi har fået brugt samme historie for køretøjer til, for også at gøre det mere end flot på den vis på det. Der er åbenbart stadigvæk en ammunition, der skal spilles af, men det må jo stoppe på et tidspunkt. Når ellers der er færdigt, alle køretøjer kører frem foran publikum, og så vil I, når jeg siger til, få lov til at gå frem og snakke med besætningerne. Jeg håber, I synes, at demonstrationen har været værd at kigge på, og hvis I ordentligt mener, at soldaterne skal have et knap, så er det sådan set